skal lege helt med en penis. Ud til YouTube. Med det samme. Nu er jeg fået tid til det. Jeg ser en bil, der kommer klar at køre for stærkt. Man må køre fire veje på zone. Jeg patruljerer rigtig meget, så er så hastighedsgrænsen. Chip, der overhælder her, er tidligere fanget på private optagelser, som Blæk patruljerer på. Den kører over det tilladte, og kort efter sker det her. Bilen forulykker blandt vejarbejdere, og bliver ramt. For at passe på de udsatte vejarbejdere,